Formklipning af fyr er et fantastisk tidspunkt nu her i juni måned, når de nye lys lige har rejst sig. Så er det fint at klippe fyr. Fyr kan man ikke sådan klippe på alle tider af året. Det er meget vigtigt, at mens de står med de nye lys her. Nogle steder kan det betale sig at bruge elklipperen, andre steder skal man nok bruge saksen. Når man bruger elklipperen, får man ikke det hele med, så derfor går man lige efter med saksen og tager spidserne. Der er det vigtigt, at man tager de nye etårige lys, som vi kalder dem, lige over det gamle. Så er det ellers bare at gå til den. Den store her blev klippet i sidste uge med den lille elklipper, som vi brugte på den der. Men når man klipper med elklipperen, får man ikke det hele med, så når der er gået en uges tid, så er det en god idé lige at gå efter og få de sidste med, som har rejst sig lidt. Og så igen skal man også huske at få bunden af skyerne med, så man lige får klippet lidt nedfra, så det ikke hænger og sjasker ned, så skyerne står pænt lige, og så får man lige de sidste spidser med der. Den lille fyr, som vi har herovre, er en gammel plant med masser af skud, og der er det svært eller næsten umuligt at bruge elklipperen. Der er kun én ting at gøre, og det er at bruge håndsaksen. Og så ellers bare gå i gang, og så tage den tid, det tager. Og det tager lidt tid, men det er arbejdet værd. Og der er kun én ting at gøre, og igen, klip og klip og klip. Hvis der er nogen, der skulle få lyst til selv at starte sådan nogen derop, og har en gammel fyrbusk ude i haven, så kan vi godt lige prøve at se på, hvordan man gør det. Hvis man har en lille skæv fyr ude i haven, som man er lidt træt af og synes, den ser kedelig ud, så kan man godt prøve at lave den til sådan en formklip eller bonsai. Bonsai er det ikke, men vi kalder den en formklip. Der gør man det, man vælger nogle af de grene, man ønsker at bevare med pong på, og så klipper man noget af det andet væk. Det her for eksempel kan vi ikke rigtig bruge til noget. Det tager vi væk. Og så ender man ude i en gren, og så klipper man lige ud i spidsen, og så laver man en pong der, og så væk med det der, og væk med det der, den der væk, og så laver man en ny der, og det samme her. Den der sidder også for tæt. Og igen, man klipper lige i bunden af de nye der. Det ser bare skud, og planten kommer til at se noget kedelig ud, men det sker der ikke noget ved. Så skal man bare vente, og så få flyttet grenene lidt, så der er afstand med det. Næste år vil de så bryde igen, og så gør man det samme igen, og så til sidst, så har man de der små kugler. Det man så skal huske, når man vil lave en bonsai eller formklip, det er, at den der kan aldrig blive stor, som de store derovre. Hvis man vil have en stor formklippet, så skal man vælge en større plante, og hvis man vil have en lidt større, jamen så finder man en større plante, og så er det samme system, går i gang, fjerner det man ikke vil have. Ja, når man så har fundet de grene, man vil bygge videre på, så er det selvfølgelig bare at gå ud i enden, og så klipper man, blænder de nye skud. Og det gør man hele vejen rundt. Hvis der er grene, der sidder for tæt på hinanden, så kan man igen flytte med dem. Men bare af
med alle de nye spidser der, så sker der det, at de sætter en masse knopper rundt omkring her, og så næste år vil der blive flere, og så gør man det samme igen, og så til sidst så ender man med sådan en stor kugle, og den kan man lave større og større, men det stykke her op til, det vil aldrig blive længere. Det er kun kuglerne, der bliver større. Så derfor er det vigtigt, at man vælger størrelsen på den plante, man har tænkt sig at skulle formklippe. Men husk, at det tager tid at få dem her til at ligne dem her. Det er ikke noget, man laver på en sommer. De planter her er gamle planter. Der er kun én ting at gøre, det er bare at bevare tålmodigheden og blive ved og blive ved. Og til sidst ender det med sådan nogle store skyer her, og man har nogle sjove, flotte planter, som pynter i haven.